Som sagt, så vil vi ud fra konfigurationen af C1 og C2 og en tidsgrænse T, så vil vi bygge en totalt kvantificeret Boolsk formel på Prenix normalform, phi C1 C2 T, således at phi af C1, C2, T, den er sand, hvis og kun hvis det gælder, at fra C1 kan vi nå konfiguration til 2 inden for T skridt. Det her, det minder om noget, vi godt kender. Tænk på Savages sætning. Det her, det minder jo faktisk vældig meget om den der rekursive algoritme, vi havde, som hed CanYield. Så det er egentlig lidt den samme idé, vi har fat i her. Og lad os prøve at se, hvordan den her phi-formel den skal være. Og den er defineret rekursivt i T. Så lad os prøve at se, hvordan den skal være så. Hvis nu er T lige med 1, jamen så er phi af C1 til 2. T. Det skal så bare være en formel, der udtrykker, at enten så er C1 lige med C2, eller også så gælder det, at C1 giver ved brug af overføringsfunktionen. Så giver den C2. Og det kræver, for vi kan udtrykke det, det kræver variabler, der udtrykker, hvilken tilstand vi er i. Og hvor læserhovedet står. Og hvad båndindholdet er på hver enkelt felt. Og hvordan skal det så være? Der skal nok være en, der siger, at på felt nummer i, der står der symbol nummer r. Og der skal måske også en, der siger, at læsehovedet det er på plads nummer. Det er det. Det hedder, at læsehovedet det er på plads nummer. I, det er det båndindhold, og så en, der hedder læserhovedets position. Men hvis jeg har sådan nogle former at gøre godt med, så kan jeg godt bygge ved at hæve det. En formel, phi, C1, C2, kommer 1. Den påstår jeg, den kan jeg godt bygge. Det andet tilfælde i min rekursive definition af den her formel, der fortæller, hvordan det kommer fra en konfiguration til den næste, det er, hvis nu, at min teten er større end en. Jamen, første bud er ikke det gode bud. Fordi min første bud, det er, at den formel, jeg skal komme med, den siger bare, jamen, formel C1, C2, T, jamen det skal bare være en, der siger, for den definerer den til at være, der findes et M, således at jeg fra C1 kan nå M i til halve skridt, og fra M kan nå til C2 i til halve skridt. Hvor jeg så lige runder op måske. Det kan jo være til at ulige. Men det er ikke så godt. Fordi den formel, den kan blive eksponentielt stor. Hvorfor kan den blive eksponentielt stor?
Der er nemlig, der skal jo være en M. Vi skal kvantificere over M for hvert skridt. Og dem kan der være eksponentielt mange af. Så det kan vi desværre ikke, det der. Her er en bedre idé, som undgår, at formen får eksponentiel størrelse. Det er, at vi bruger alkvantoren. Fordi en alkvantor, den ligner jo lidt en og. Man kan tænke på en alkvantor som er sådan en ubegrænset og. Så ideen er, at vi siger, at formlen, jeg kan nå fra C1 til T2 inden for T-skridt, den bliver formlen. Der findes en mellemkonfiguration, således at det for alle par konfigurationer C3, C4, som ligger i den her mængde, hvor at den første konfiguration kan være C1, og den anden kan være M. Eller den første konfiguration kan være M, og den anden kan være C2. For alle sådanne par C3, C4, så gælder det, at jeg kan nå fra C3 til C4 i C-halve skridt. Det er ideen. Og det her, det er selvfølgelig lidt noget snask, fordi sådan kan jeg jo ikke skrive i mit lille sprog af kvantificerede booleske formler. Men det er ikke svært at se, at det her faktisk, jeg kunne udtrykke det ved hjælp af de sproglige konstruktioner, jeg allerede har. At jeg kan kvantificere over par, og jeg kan sige for alle de par, som ligger her. Så det er ikke noget problem som sådan. Så kan man spørge, hvor stor kan sådan en formel fi C1, C2, T blive? Jo, men lad os nu prøve at se. Vi skal bygge vores formel fi med vores startkonfiguration, med vores acceptkonfiguration, og så vores tidsgrænse, den skal være 2 i n i kode. Og hvis vi bruger det, så giver det, hvor mange rekursive kald? Jamen, så giver det jo log 2. 2 i n i kode, og det er jo bare n i kode, rekursiv kald. Og hvert kald, det giver kun anledning til et nyt kald. Og fordi hver kald kun giver anledning til et nyt kald, jamen, og fordi hvert nyt kald giver anledning til, at det skriver et konstant antal symboler, så ved jeg, at der kan kun blive skrevet en formel i alt af længde. Stor U af en i kode. Så den formel, vi laver, den har størrelse det der, så den kan da i hvert fald laves i polynomial tid. Og det afslutter beviset for, at jeg har en polynomial reduktion fra L til TQPF.